Hej, og velkommen til den her video, hvor jeg vil vise jer eksamenstræneren fra Abacus. Vores træningssystem, det er for alle, der gerne vil blive bedre til matematik, og det er især relevant, hvis man har en eksamen eller en årsprøve, som man vil træne op til. Det I ser her, det er træningsrummet, som er det sted, man lander, når man er logget ind med sit Unilogin. Her kan man udvælge de emner inden for matematikken, som man vil øve sig på, og man kan se på smileyerne, hvor langt man er fra at indfri sit mål. På kortet kom i gang, kan man vælge den uddannelse, man går på, og det niveau, man har matematik på. Og endelig så kan man sætte sig et karaktermål. Og efterhånden, som man træner de forskellige matematiske emner i træningsrummet, så er de altså tilpasset det niveau, man har valgt. Og smileyerne viser, hvor tæt man er på at indfri sit mål om en bestemt karakter. Når man er klar til at gå i skarp eksamenstræning, så kan man trykke på eksamenskortet, og så kommer man herind, hvor vi har samlet en masse ting, der har med eksamen at gøre. Vi har blandt andet gået de sidste mange års skriftlige eksamensopgaver igennem, og på den måde har vi samlet de type opgaver, som oftest dukker op til eksamen. Det er det, man kan se herude til venstre. Ud fra hver enkelt opgave har vi så skrevet, hvor hyppigt den her opgave kommer til eksamen, så man har mulighed for at koncentrere sig om det vigtigste først. Ud fra hver type opgave kan man se, hvordan man genkender opgaven til eksamen, og man kan også få nogle gode råd til den specifikke opgave, sådan at man undgår de almindelige faldgrupper. Og endelig så kan man se et par eksempler på opgavetypen med forklaringer og løsning. Til sidst kan man teste sig selv i opgavetypen med en lille test, hvor det kun er den type opgave, der kommer. Det betyder, at når opgaven så kommer til eksamen, så har man faktisk rutinen til at løse den. Inde på eksamenskortet, der har man også mulighed for at tage en prøveeksamen på det niveau, man har valgt. Så her der kan man altså prøve kræfter med et helt eksamenssæt, som er fuldstændig tilsvarende det, man vil få til den rigtige eksamen. Og som I kan se, så kan man gå frem og tilbage mellem opgaverne ude til venstre. Nu speeder vi lige tingene lidt op her, så man kan vælge sit svar til hver enkelt opgave. Man kan også få et hint til opgaven, hvis man ikke lige ved, hvordan man skal løse den. Når man er færdig med eksamenssættet, så trykker man afslut, og så kommer man hen, hvor man kan se en oversigt over, hvordan det er gået. Og her er det så ikke gået så godt. Vi har fået karakteren 0-0, og vi kan så gå ind på hver enkelt opgave og se, hvordan det er gået, og se en løsning på opgaven. Og her ser det altså ud til, at vi må tilbage og træne noget mere i træningsrummet. Tak fordi du så med. Hvis du har lyst til at prøve eksamenstræneren fra Abacus, så kan du gøre det med det samme ved at logge ind med dit Unilogin.